Wait, altså... Wait. Hvad skal der ske nu? Vi skal på tur. Vi får dem klar. Vi venter på bussen. Vi har spist noget mad. Jeg spiller lidt ukulele. Vi får lidt nogle ostekugler, eller hvad det nu er. Vi har Karla, og vi har Johan. Minus en Johan, fordi han er allergier. Vi har Maja, vi har Eva. Jeg kan ikke lige se den. Og vi den. har Karo, men hun researcher. Og vi har Maja. Så begynder eventyret! Så er vi sgu klar til tur. Og vi skal desværre ikke være sammen med. Jeg skal være sammen med Jules. Hallo. Og Alma på Dalma. Og Eva på det. Og vi er mega spændt. Vi er mega spændt, og vi mangler low-key en person. Og vi skal lukke en bus. Så er vi krattet for vej. Og vi alle sammen skal følges til Skanderborg. Men det her, vi er jo gruppe 2. Vi bliver lidt nødt til at have en Krølle. Ja, Krølle. Ham Krølle. Han gad ikke. Allergierne fik ham. Han er en lille svans. Allergierne er ikke for sjov. Det er rigtigt. Så er vi alle sammen afsted. Vink! Halløj! Så turen går mod busstoppested nu. Og oppakningen er stor. Ja. Så... Are you making it? Prøv lige at tjekke det her syge drip. Lumberjacko. Trallum. Haha. Okay, nu venter vi på en kære-bus. Hvordan har vi det? Hvad er vores erfaring egentlig med at være i en skov? Vores erfaring med skoven? Ja. Hvad er din erfaring med skoven? Alle var spejder. Var jo kanetur. Men jeg var den yngste, så jeg skulle bare sådan sidde pænt. Nul erfaringer. Min erfaring. Jeg var spejder indtil min første spejderlejr. Ja. Den var, så stoppede jeg. Jeg har plukket brumbær med min far mange år. Altså vilde brumbær. Men det er sådan... Vi vågner sikkert tidligt. Og så tror jeg måske sådan... Altså sådan, jeg har ingen erfaring, okay? Absolut ikke. Men du kan lave bål. Ja, det kan jeg. Måske. Men sådan... jeg tror, den bedste erfaring, jeg har, det er sådan fra survival games. Altså Beast Games. Nej, men mere sådan alene i vildmarken, The Forest, vildmarken, alt det der man har set, Zombie Apocalypse. Jeg har set The Last of Us. Jeg er klar på, hvis jeg kommer. Jeg har set The Last. Brug fingrene til at grave ned i jorden, når man har glemt en skov. Hvad er en ske, hvis ikke en lille skov? Hvad? Rigtigt. Hvad er en ske, hvis ikke en lille skov? Good point. Ja. Nu forlader de andre. Guys, vi er midt i fucking ingenting. Hvad sker der? Sådan, hvor er vi? De andre de kører derud. Ja. Så ja, vi skal nok gøre et kvarter nu. I denne flotte. Nu går vi så ud af Stjær, men... I et dejligt, roligt tempo. Og ingen motorlyde eller noget som helst. Det er bare ude på landet. Og... Hvad handler projektet egentlig om? Hej, jeg hedder Alma, og jeg er naturdannelsesudlært. Og i dag har vi en challenge, hvor at vi skal leve i naturen for 0 kroner. For det første, reglerne er, man må kun bruge mad fra naturen af. Planter, græs, hvad end man kan finde, det er også en plant. Men kun bruge ting fra naturen. Du må ikke have medbragt andet mad. Du må ikke have medbragt noget mad, sådan overhovedet. Altså, no go. Og kun bruge det, du finder i skoven. Og så må du kun have vand med, så der er no kaffe. No kaffe. No te. Og så skal vi overleve 24 timer. Jeg skal hotdate med Maja. Kommer hun med? Den kommer ikke med. Kom så, Maja. Vi skal ud. I ser noget, der ligner en tømmerflod. Måske kan I få den op. Vi ses, Carla. Det er så godt sted, det her. Sådan
Stakkels de andre egentlig. Ej, de har sikkert også været til et sted. Det har de nok. Jeg glemte at filme, at de lucky skred. Men vi er alene. De er væk. Ja, men det er okay. Det er okay. For sat. Det går. Og nu er vi på egen fod. Oh my god, det er irriterende, der er sådan en fordeling. Ja, hej. Og sådan, nu er vi på egen survival mode. Men der kan godt være. Der blev hende, og det er pigetur. Lad os lige forklare vores problem. Ja. Okay, dagens første fuck-up. Ja, første fuck-up. Klokken er 10:39. Og vi nåede til at stoppe, hvor vi skulle tage en anden bus. Ja, 30. den bus kører først om 2 timer. Så vi har valget om at vente 2 timer, eller gå derud, men det tager også 2 timer. Og det er nok helt velragende varmt. Og vi har mange ting. Ja, så nu ringer vi til Mama Hanne. Mama Hanne. Og håber, at... Hej Eva. Hej Hanne, det er fordi, vi er faktisk allerede lidt galt på det. Ja, og det er fordi, vi er ved et stop i Skanderborg, og vi har fundet ud af, at den bus, vi skal tage, som tager os videre hen til shelteret, kører først om 2 timer. Og nu, vi kan også vælge at vente, altså sådan at gå derud, men det tager også 2 timer. Okay, Og så vil vi... jeg kommer og henter jer. Smukke Skanderborg. Langt er der fra her til Skanderborg. Ikke særlig langt. Ej, overhovedet ikke. Hvad er det, 10 minutter? Yeah. Nej, jeg har ikke filmet. Nå, anyway. Det var godt sikkert ikke. Anyway. Maja ringer. Jeg tænker ikke, hvad fuck er der nu sker. Ja. Ej, okay guys. Hej Maja. Vi vil bare lige sige, at vores bus først kommer om sådan 2 timer, så vi bliver lucky hentet af Hanne og kørt derud. Ja. Det er bare dejligt, hun ved det. Ja, det vil vi bare lige informere om, at det kan I... tage det. Det kan I misunde jer over. Det kan I misunde. Okay. Nej, det var bare lige det. Ja, fordi vi ringer. Vi sidder i vores bus på vej. Okay. Lækkert. Ja, så det virker også. Ja. Nå, men god tur så. Ja, tak. Hej. Det virkede ikke sådan helt. Nej. Det er okay. Så har vi blevet hentet af Hanne. Ja. Hanne og Okay. Klokken er 12. Hvad skal vi nu? Vi skal se, om vi har en lem, fordi okay, der er en lem til skoven der, eller der er til hegnet. Vi har ingen idé, om vi kan komme fra komarken Ind i skoven. Vi skal ikke bare gå. Vi skal både have poser med, og vi skal have handsker med. Maja og Johan går fra mig. De har glemt, at jeg er handicappet. Stakkel. Nu bliver der drukket rustvand. Maja siger, at vi kan drikke her rustvand. Nej. Maja! Okay, ting er, vandet smager af sne, så har ligget på jorden, hvis det var sødt. Det smager anderledes, end det gør derovre. Ja, måske er det blevet mindre sådan forgiftet. Det er der mindre i bækken. Hvad har du i hånden, Maja? Jeg har planteguiden med. Hvad får du rust? Vores allesammens, eller denne gruppes planteguide. Fantastisk. Er en god samling af alle mulige informationer, vi har fundet forskellige steder. Så nu ved vi, hvad vi kan spise. Jeg har besluttet mig for ikke at dø. Så det kommer ikke til at ske. Det er Carla ikke. Nej. Jeg håber bare på en ordentlig begravelse. Anden gang. Maja på 2 point. Okay, vi har fundet bøfblad, og det er godt til salaten. Hvor så det giver syre. Nej, det er faktisk ret godt. Det smager af skovsyre, men sådan ikke lige så meget. Det var klar. Godt så, Maja. Vi venter begge to. Jeg var ved at inhalere det her blad. Det var der mange af. Ja. Så har vi bøfblad. Okay, til at lave kløver i salaten. Det gør vi.
nej, men det er really galt. Jeg er jo kløver i salaten. Hvad sker der, Alma? Jamen, vores shelter, vi skal flyve over til det. Der er sådan en spidlede linje. Spidlede linje. Spidlede linje. Men det er en mark, og vi må ikke gå på en mark. I Fyn i hvert fald. På Fyn, ved vi. I Fyn. På Fyn. Så hvad gør vi nu? Nu har vi fundet den tætteste shelter. Vi har fundet en shelter. Det hedder Jackson Hytte. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det her. Jeg kan ikke finde ud af dit system. Der er nok ikke. Så vi ankommer på sådan det held og lykke sten. Ja, for Hanne. Og roomtour jo lidt. Ja, roomtour. Fortæl. Vi kan få bøgebladet wraps. Det her, det er vores crib. Hvad siger I så? Det er vores fire pit. Vi har simpelthen 3 spiseborde. Og der er en hytte der, som ikke nogen bor i. Det er sikkert sådan en tror vi det? Ej, jeg er bare... Altså, jeg vil hellere... Jeg forstår det. Er det ikke sådan en... Nej. Jeg har været op i 5 liter. For min skyld. Men der har ikke været nogen her i lang tid. Tør. Våd. Hvad er det for nogle poser, der er? Der er kattemad. Altså, der er sådan en kattemad. Ej, det ligner, om der er en lille fugl. Ej, det er finurligt. Lad os lige se. Hytteansvar. Skal vi prøve at ringe til hytteansvaret? Ja, det skal vi. Ej, det må vi nok gå. Ej, men politik, det er lidt hyggeligt også. Jeg synes, vi skal ringe og sige, hey, vi er her. Kan du se det? Hallo? Hej. Johanna og Maja har forladt mig. Så nu får jeg en lille ukulele-sang. Det er fordi, jeg har brækket min tog. Så nu er jeg lonely. Så det er mig featuring åen. Nå nej, søen. De er ude for at finde skvallerkål. Wow. Solen skinner. De laver frokost. Nu har mig og Maja fået skvallerkål derovre. Så det er godt, så kan vi filtrere vandet ud, Maja. Hvad sker der nu? Nu sker der det, at vi skal lige hælde vandet fra de her skvallerkål, og der er også lidt kløver i. Ja. Smager bare grønne ting. Så skal vi blande en salat. Ja. Så vi skal spise. Så det her, det er madlavning med Maja og Carla. Som I kan se, så har vi noget spændende. Hvad er det her, Maja? Det bliver til en form for pesto. Løgkarse pesto. Vi har nemlig fundet løgkarse. Eller Johan har fundet løgkarse. Han var ude på adventure. All by himself. Egentlig så fandt Maja det, men så var sådan, okay, nu går jeg hen og henter det, fordi nu er vi sikre på, at det er løgkarse. For vi glemte vores plantebog, som jeg ikke har. Nu laver de to ekstremt god dressing uden. Så her har vi en salat, som det her dressing skal henover. Og den salat består af bøgeblade og skvallerkål og peber. Ja. Vi har lige været igennem den grofulde oplevelse, der hedder æde vores frokost. Okay, ikke grofuld, men det er lige før. Jeg er stadigvæk ekstremt glad for ideen om, at vi skal spise mælkebøtterødder. Jeg ved ikke, om jeg tager spise den. Jeg har en forventning om, at det er noget, jeg kan bide i, som ikke er et blad. Jeg har en Ja. Det er det der. Du bør kun spise bladet, er god i salaten, man kan også få en god mintpastel. Hvis du lyder dårlig ånde, gør vi det? Ja. Det kommer vi til, fordi kommer vi nogen til. der kan tage tandpasta.
Ja, mintpastil. Det lyder dårlig ånde, Eva. Det siger jeg ikke, du gør. Jeg glemte så først en gang. Men jeg har taget en pasta med, du kan jo stå og bide på det. Sådan blad. Fordi der er folk, der dyrker. Det er ikke det, jeg mener. Vi går den vej, den der. Okay, lad mig lige tage min bærbog med. Okay. Din bærbog. Det er ikke min, det er bare en, jeg tog Min bærbar! Fordi hvis vi fandt nogle bær, så vi lige vide, om de er spiselige. Yeah. Nej, vi tester det bare. Alma, du tager et forhold. Alma, hvis du får diarré herude, så sælger jeg dig hjem. God, det vil være fucking typisk. Sender du mig hjem dog? Hvorfor vil du skide? Hvis du lugter lige meget, hvor du sidder der. Er du sikker dog? Du vil sidde sådan her i sådan 24 timer. Ja, og bare løbe ud af det. Fordi der er folk, Vi har fundet et torturinstrument. Ej, jeg kan ikke... Guys, lille rødhætte her kan ikke komme under den her gren. What the fuck er det? Nå, det er så sådan... Ej, guys. Jeg skulle lige så sige, der er nogle gange vildsvin i sådan nogle her skove. Hvorfor er der en fed maskine? Fordi vildsvin. Der er et andet Vilde vildsvin. Ej, ja! Der er nogen, der bor der. Det gør der sikkert. Du går og besøge dem. Gå, hvad? Eva! Nej, det er ikke et friendly neighborhood, det her. Pia, vildsvin, jeg sværger. Hvad er det der? Der er noget der, og der er noget her. Vildsvin! Fordi i Odderskov, ikke? Det er nok også, der er crazy. Så er der sådan et indhegnet inde i vores skov, hvor at vildsvin må gå rundt. Fordi det er godt for naturen. Så. Men hvad er det? Jo. Jeg tror ikke, det er jo. Hvad er det, vi laver her? Vi er ved at finde mælkebøtterødder. Ja. Og det er lidt svært, end vi troede. Man skal grave ret dybt. De stikker ret dybt nedad. Ja, det her er de dybe. Det her det er toplag, sådan, hvor jeg har fået toppen. Ja, for jeg har virkelig haft graveværk en gang. Ej, hvor fint. Lækre fingre. Men det ligner sådan lidt ingefær. Vi skal bruge min suppe til aftensmaden. Så det bliver godt. Carla smider nogle rødder på. Vi skal nok have noget at sætte dem op i, når de er færdigstegt. Men nu steger vi rødder. Vi steger det her, og det er sprittranker, så vi kan ikke styre varmen. Vi er i fuld færd med at de grønne. Lave mad, aftensmad her med ting som brændenældesuppe og grillede mælkebøtterødder, som starter med at smage af majs, og så smager de af bitter. Men alt i naturen er bittert. Og ja. Ja, det bliver virkelig godt det her. Nu spiser vi. Grøn masse. Yep. Maden med er nogle stykker i. Igen tvivlsom, men jeg synes faktisk, den er meget bedre end vores frokost. Den er mindre bitter end de andre ting, vi har prøvet. Ja. Nej, jeg synes ikke brændt er slem. Men det vil ikke smage noget. Der kommer til sidst en lille eftersmag, men de er meget mildere. Og suppen, den er bedre end rødderne. Jeg er glad for at starte med rodet, fordi så er alt det andet bedre sammenlignet. Vi har... Det er blevet sådan lidt en gul suppe. Så har vi nogle rødder. Jeg har fået en motherfucker-rød. Den tror jeg ikke, jeg ved ikke, om jeg tager spise den. Og så brændenælderne selvfølgelig. De er bare sådan lidt... Det er lidt spinatagtigt. Det er okay. Er det okay, Maja? Det er underligt i min mund. Det hele kører, og aftensmaden er i hvert fald serveret. Vi glæder os til at sove og komme videre til næste dag. Teknisk set er det jo 0 kroner. Det er 0 kroner, fordi vi har fundet den der. Og det er ikke, det er no joke. Altså. Den stod derinde, også med, jeg skal også lige vise kaffen. Og vi har Jeg har også fundet kaffe, med det her bog. som er tydeligvis for gammel, men den her udløber faktisk 27, så vi er good. Og vi skal have græskarsuppe til aften. Det kunne vi godt. Og så krydder vi det med ting, vi har fundet. Og så pastaen kunne være vores mælkebøtter jo. Det er ret godt. Hvor er vi gode. Og så de andre svares ikke. Og vi har ikke Og vi har ikke tændstik. Og vi ved ikke, om de har brugt tændstik i. Det har de sikkert ikke, fordi det er ikke vores mødre. Men altså. Så basically, vi fandt kaffe og græskarpuré ude i naturen. Og det bruger vi, fordi det teknisk set er 0 kroner. Og her glemmer Alma at forklare, at de overhovedet ikke kan få gang i vores bål. Så de går ud og prøver at finde nogen med tændstikker. Ja. Men nu tror jeg, vi har fundet... Ej, der er sgu roadkill. Hvor? Ja, lige der er roadkill. Og hvor kan Skal vi have kød i aften?
tændstikker. Vi har fået spritfiduser og tændstikker fra den sødeste mand ever. Ja, jeg skal ikke derinde. Ja, vi gik ind på hans gård, og vi var sådan... Vi kunne ikke finde ham, og så fandt vi ham, og så var vi sådan, hej. Og så det hjalp. Så nu skal vi bare gå tilbage. Og der er langt tilbage, når vi får se. Det kan være, vi skal ringe til Eva og give hende gode nyheder. Ja, så skal jeg ikke det. Ja. Har sorteret i vores mad. Så vi har vores dejlige brændenælder, bøgeblade, kløver, mælkebøgte, stængeragtige og nogle rødder. Og så ringede de og var sådan, vi fik fat i det, altså tændstikkerne, og spritbriketter, hvilket var super nice, fordi det fyrer bare af, selvom vi har prøvet at putte sprit på det her, men sådan, det er det status, som vi kan se, og sådan, der er ikke rigtig sådan, altså der er lidt glød, men ellers er der ikke så meget andet. Nu kan jeg høre, at der er nogen derhjemme. Alma! Hvorfor? Nå, dag! Kom op, mit søde kære basser. Here they come! Længere tid, og vi kan brænde i sådan 8-10 minutter. Stabilt. Så kan vi få... Stabil! Godt det er det klassiske. Vi har lavet the concoction. We did it. Nu er det snart brændenældesuppe-tid. Eller, det ved jeg ikke, hvor lang tid det tager. Måske brændenældesuppe-tid. Guys, der er ikke frokost i aften. Nej! Skal vi gå ned til Jan og spørge, hvad der er noget, vi kan spise? Besøg nummer 2. Og vi har brændenældesuppe med bøgeblade og en lille bitte smule det der græskarpuré, vi fandt, og noget jeg glemmer noget. Hvad? Kløver, ja. Og det bliver spændende. Vi går på det der. Well, we wait until it koger. Ja. Setup. Nak og æd. Shop. Jeg kan se det! Det er fucking røg! Hvad synes du? Hvad? Okay, taste test. Det smager vitterligt af ingenting, og så har det sådan et hint af græskar. Og så lidt af sådan noget, jeg ikke kan identificere. Har du smagt det? Ja. Smag det, Eva. Få det your honest reaction på. Oh my god. Altså, det smager bare ikke noget. Altså, tynd kålsuppe er bedre end det her. Vi har lavet en tynd græskarpuré-suppe med brændenælder. Kan vi ikke bare spise ren puré? Ew, det er næsten klammer. Jo, det er. Det smager bare ikke af noget. Det smager af absolut ingenting. Det smager af Jules' fremtid. Vi har lige spist vores mad færdig. Og det var Ikke noget, jeg vil anbefale til nogen. igen nogensinde. Nej, det var en ekstrem, og jeg synes, det var vildt, vi gjorde det. Hvad er vi lige nu? Der kører. Det går hurtigt. De er farlige. De kommer tættere og tættere. Vi kommer tættere og tættere. Maja vil rigtig gerne tæt på dem. Maja... Ja. Jeg er trætte. Men alligevel. Men det, altså, vi er trætte. Ja, og hun er overtræt. Altså, vi spiste ikke rigtig vores mad, og der har bare ikke været noget. Det er koldt. Og det er træls, og jeg vil ud. Vi får lukke vores lærer krille til at hente os. Maybe. Nej, vi skal det. Vi skal det. Hvad gør vi ellers? Ej, fuck, det er så godt i dag. Og jeg gik. Du må have strømper på. Sommer? Ja, du skal have strømper på, når du sover herude. Det er bare et spørgsmål. Jeg og Lene, pigerne, gik en tur, fordi de var sådan, vi har brug for noget brænde noget energi af. Så nu er jeg her alene, og jeg prøver at... Jeg var sådan, gå piger, jeg laver et bål til jer. Når jeg kommer tilbage, så er der tændt op. Guys, der er ikke et bål, og jeg troede, det var nemt. Men, så jeg prøver igen. Ja, update senere. Stod her 10 minutter og prøvede at få det her bål. Det røg bare
Så prøvede jeg ind i de her burners, ikke? Jeg kom ikke engang igennem den. Og nu, imens jeg prøver at få den igennem, så kan jeg bare bål. Nu ligger vi her og skal sove. Og vi har overlevet vi har ikke engang... Mælkebøttenudler, som var bitre. Kan ikke anbefales. Ja. Og det er Alma-nissen. Og hvad har vi ellers? Så er ikke engang gået ned i novellerne, når vi så sove, for vi har ikke mere energi og ikke noget at lave. Ja. Vi har overvejet at gå til vores anden gruppe. Vi nåede ikke hele vejen på de Ja. Så vi det og vi vi lavede lidt brændenældssuppe med den der pumpkin på. Altså, det smagte af absolut ass. Så sammen det anbefales til naturen hygge med jeres venner med til noget. Oh my god, jeg brækker nakken herfra. Brændenældssuppe kan spises, men det spises, men det bedste ved det er, at det ikke smager noget. Tag salt. Brændenæld kan spises, Men ved du, om det også skal spises? Hvad sker der nu? Nu gør vi os klar til at sove. Jeg er der næsten. Men først skal vi lige spille et kort og se, om det kan blive bare lidt mørkere. Og om de andre to kan falde lidt mere til ro, inden vi skal sove. Og så... Altså, klokken er currently hvad? 8:45. Ja, Det er ikke nok. 8:45, men Vi har ikke nok at lave. Men vi vågner også tidligt. vi vågner tidligt på grund af solen, så det er bare om at komme i seng. Og så, der sker det er meningen, jeg skal sove. Ja. Og der er stadigvæk lyst. Og vi vil bare gerne sove. Vi er så døde. Godnat. Og vi glæder os til i morgen. Shuffle. Det var faktisk ret sjovt. Ja. Nu skal vi sove. Og vi siger nu godnat herfra. Så kan I sove rigtig godt. Godmorgen. Jeg har lavet bål. Wow! De to andre sover stadig. Eller halvt. Og klokken er snart 7. Og vi har været... Eller jeg har været... Eller nogen af os har været vågnet siden klokken 6. Og solen er ved at stå op. Kan du se det der? Wow. How beautiful. Og vi fik faktisk en idé med at prøve at samle nogle bøgeblade ind. Og så riste dem i sølvpapir. Så det ligesom bliver sådan en crunchy snack chip, maybe. Fordi vi er seriøst surrounded by bøgeblade. Så ja, og det her bål, ikke? Fucking godt. Så ja. Vi ved faktisk heller ikke, hvordan vi kommer hjem endnu. Okay, jeg kan mærke, at jeg skal lave morgenkaffe til mig selv, fordi vi fandt jo... Hvor er den? Oh my god, where is it? Den er her. Ja, tak. Vi fandt jo den her satan. I går. Så det er jo 0 kroner. Så jeg tror, jeg laver noget morgenkaffe. De to andre kan ikke lide kaffe. Fuck. Ej, der er en klump. Det er sygt. Okay, det skal ikke noget af. Det skal komme her. Så er det så gammelt. Okay, jeg har lige sat sådan kaffen af med mig lige nu. Og sådan... We got the cup! Men... Sådan noget dufter til det. Det dufter af en mild bolognese. Sådan en meget vandet bolognese. Som ikke rigtig er bolognese længere. Det er bare... Det dufter slet ikke af kaffe. Men det er kaffe. Og det opfører sig som næstkaffe. Men det dufter også lidt af grydeskeen, og jeg er lidt bange nu. Og den er meget varm lige nu. Så jeg samler Loki bare bøgebladet. So I'm just gonna leave it for now. Det her,
Det er min morgenmad. Det smager virkelig ikke særlig godt. Det smager lidt af meget gammel kål. Og det var bare brændt, det der. Ej. Og den lugter stadig af mild bolo. Ej. Lad os prøve. Godmorgen. Nu er vi ved at pakke sammen. Vi håber, vi bliver hentet i Christian. Hvis ikke, så skal vi ud og lige gå en tur. Vi har haft en smule bål her til morges. Og vi prøvede at lave noget morgenmad med nogle stegte bøgeblade, men det var ikke særlig lækkert. Så nu håber vi på, at Christian vil hente os. Så er vi på vej hjem, og vi finder ud af, at vi skal gå. Vi skal gå. Ja. Vi håber, vi kan Ja. Ja. finde nogle flere. Men bøgebladet kom. Brændenælder. Ej, vi ved det ikke. Vi håber, vi finder et eller andet på vejen. Nej, måske kommer der sådan en gammel dame hen og var sådan, ej, skal I ikke have noget morgen, når I lige nogen, der ikke Jo! Eller de der jyske sådan jordbærbrød. Nu ved jeg godt, det ikke er sæson, men håber bare. æder om, vi finder bare. Så we gotta go now. Bye bye. Ja, godmorgen. Vi er lige vågnet, dreng. Nej, vi er ikke lige vågnet. Vi er i gang sovet. Altså sådan 2 til 4 timer søvn i alt. Nå, hvad sker der nu? Vi har pakket ned hjemme. Ja, vi skal fange en bus. Og hjem og have ordentlig frokost. Maja har lige sovet. Hvilket er fair, fordi der var ikke så meget søvn at hente i nat. Så vi er klar til at forlade shelteren og søen og det hele. Enderne. Hej, jeg hedder Alma Schock, og jeg er naturoverlever. Eller offer. Lidt eller vel. Men vi er kommet hjem for en uge siden fra vores naturtur. Og vi har overlevet. Vi overlevede faktisk, og nu er det en uge senere. Og nu kommer den her video ud, og vi håber, I kan lide den. Om en uge cirka skal vi så ud i byen og prøve nogenlunde det samme. Og så skal vi prøve at se, om vi kan overleve. Og vi skal skralde, og vi skal pante. Og jeg håber, at også skal kunne lide den video. Og der kommer nogle TikToks ud i løbet af den uge, og alt sådan noget som det. Jeg håber, at vi ser jer lige om snart, okay?